ikke sindssygt meget til New York? Jo, virkelig meget. Ved du, jeg har også glædet mig til. Ja. Altså, de har nogle grønne byrum. Ja, det tænker jeg nemlig også på. Det... Også ægmodellerne. Ja, ægmodellerne. Det er godt. Ja. Vi er taget til Central Park for at undersøge, hvad New Yorkerne benytter parken til. Det første, vi observerer i parken, er bevægelsen. Folk spiller baseball, familierne er ude med deres børn på legepladsen. Ja, folk ser generelt ud til at nyde parken og dens muligheder. Parken er bred, lys og åben, og der er plads til både gående og cyklister. Samtidig er der også forskellige gåstier, der svinger sig gennem parken, og længere inde er der et helt klippeområde, hvor man kan sole sig, klatre rundt og gøre, hvad man har lyst til. I parken lagde vi til gengæld også mærke til et initiativ, der ikke var specielt bæredygtigt. Der var et enormt stort grønt område, som ikke blev brugt til noget som helst. Der var ingen hunde, mennesker eller bevægelse til at derinde. Vi tænkte, at siden der er sådan en stor del af byrummet, der ikke bliver brugt, hvad bruger New Yorkerne så rent faktisk deres park til, når de er her? Where in the city are you from? Right over here, 67th Street. Okay. And how often do you visit this park? Me personally? Yeah. 3 or 4 times a week. Okay. And what do you use it for? Running, I take my kids to the parks, the playgrounds, and just walking. Well, I live in Harlem. I'm from Spain originally, Madrid. Yeah. So, how often do you use this park? Very often. I walk those dogs sometimes to get a little bit of cash. So, like a couple of times a week, I use Central Park. So, how do you get here? Subway. Subway. Right. Okay. Where in the city are you from? Upper West Side. Upper West Side. Okay. And how often do you visit this park? At least every week. Yes. And what do you use it for? Mostly for this guy. Okay. We like to do a lot of hiking. Yeah. There's some areas over there that are not so inhabited. A ramble up there, it's all very hilly and doesn't tend to be a lot of people up there, so more birds, quiet. Doesn't feel like you're in the city. And how do you get here? Walk. You walk. And what do you like most about this park? It's a great space in the middle of a bunch of asphalt and glass and cement. So it's good. It feels like you're out of the city, even though you're in the city. Ud fra vores interviews kan vi altså konkludere, at parken ses som et fristed i byen. Et sted, hvor man kan tage det med ro. Men sjovt nok, så er dem, der bruger parken mest, det er dem, der bor lige ved siden af parken. Og det er de lejligheder, som er dyrest i New York, hvis ikke hele USA. Samtidig er parken ikke lige så nemt tilgængelig for dem, der bor længere væk på Manhattan og i resten af New York. Og det er ikke specielt bæredygtigt, socialt set. Vi gik tilbage ud på gaden ved siden af Central Park og lagde nu mærke til, hvor brede gaderne egentlig var, og hvor meget lys der egentlig var til stede. Det var et glimrende eksempel på funktionalisme. Det berømte New York Grid var simpelthen til at se i de lige gader, og det fik tydeligvis trafikken til at glide nemmere. På mange måder mindede Upper West Side os om spejlægmodellen. Lys, luft og renlighed var i fokus, og alting hang systematisk sammen. I det vi bevægede os længere ind af West Side, lagde vi mærke til noget interessant. På en enkelt blok ændrede bygningerne sig fra at være rene og storslåede til at være slidte og arbejderboliger. Vi stillede os selv det spørgsmål, om det er en retfærdig og bæredygtig byplanlægning. Nede omkring Wall Street og det gamle New York lagde vi til gengæld mærke til en anden ægmodel. Modsat miljøet på Upper West Side og Lower West Side, var der her intet lys i gaderne. Bygningerne var her så høje, at der slet ikke slap lys ned. Det gamle New York er resterne af New Amsterdam, den hollandske koloni, der kom før New York. Af den grund er Manhattans sydlige spids heller ikke opbygget i det samme grid, som resten af byen er. Gaderne er snørklede, og det er ikke lige så nemt at finde sin vej rundt her. Derfor kan det sydlige Manhattan være et godt eksempel på æggemodellen Det Kogte Æg. Middelalderbyen var nemlig også mørk og uoverskuelig at befinde sig i, og New York har samtidig også en hård ydre kerne. Det kan betragtes som det hav, der omkringer Manhattan.